Godt, så står jeg her i følge min telefon, ikke? Der er sådan en firkant, det kan I også se. Så hvis jeg går den vej, så går jeg den vej med telefonen, ikke? Og hernede er det sådan slukket. Nu går jeg ind i min firkant, gør frem. Så siger den, hvad skal du på til Marsens fødselsdag eller sådan noget herovre. Hvis jeg så rykker min telefon herovre, eller den der herovre, så siger den det herovre. Ind i midten, sådan midten. Og så er det her, så fint. Hvad siger du? Navım Nurten'e Ester Mogul'e Eske Kastık'ım. Ester Mogul'e. Bak hem aynı şey. Ester Mogul'e. Ester Mogul'e. Ester Mogul'e. Ester Mogul'e. Ester Mogul'e. Ester Mogul'e. Eskek hastığım, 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 eskek hastığım. Eskek hastığım, eskek hastığım, eskek hastığım, eskek hastığım. Navım yükseni, navım yükseni, navım yükseni, navım yükseni, navım yükseni, navım yükseni. Hola hermoso, eres tan guapo que no me lo puedo creer. Hola hermoso, eres tan guapo que no me lo puedo creer. Hola hermoso, eres tan guapo que no me lo puedo creer. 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 Tan guapo que no me lo puedo Yeah.
Og nu kommer jeg hedder Anne. Nu kommer der lidt snak her i starten. Og jeg kan ikke. Og så er der noget for Anne, der også siger noget om jer. Næste gruppe, med næste lyd for jer. Næste lyd. Et øre. Nogen, der kan sige det som et øre. Jeg ved ikke, hvad et øre siger. Men okay, der er nogen, der visker. Er der ikke en, der kan viske? Nej, bare fordi at... Jo. Bare fordi at... Jeg har prøvet at... Bare fordi at... Okay, jeg skal have viske. Okay, vel ikke. Jeg skal lige have det. Det er fordi, at jeg siger, at vi kommer at viske. Ej, du skal bare sige viske. Dem, der visker, lyver. Hvordan? Fuck awesome. Jeg glæder mig til at høre talebrød. Edernyhed. Gode navn. Ej, det er det var sjovt, at kæreste, at vi har lagt nogle navn ind. Det er god humor, det må jeg sige. Okay, prøv at se her. De her lyde, de ligger også på billedet. De ligger gemt et sted. Så selvom vi lukker programmet, så kan I godt finde dem igen. Ja. Så med det der. Ja. Der er lidt ting med øre her. Skal jeg skal lave dem bare op, jo. Ja. Fedt. Fedt. Yes. Okay. Vi kan lige lave en lille bitte film af det, så jeg skal se her, hvordan det bliver, når jeg har været. Sådan der billede. Det bliver to billeder, der ligger sådan der. Det er nice. Yes. Og så kan vi sige bare optage. Bare så I har lige sådan en...